Hejsa, velkommen til den intuitive update og glædelig nymåne. En ny start, en ny intention sættes, hvis du er klar på det. Inden for hvilket område? Ja, det ser vi sammen på i dag. Har du været træt af at føle, at du skulle rode rundt ned i nogle ret tunge følelser, altså gamle traumer og karmisk rod, altså issues nede i mørket, og følelsen af, at tingene stagnerede og gentog sig? Og har du i den sidste tid haft kontakt med en negativ del af dig selv måske, som trænger til fornyet optimisme og indsigt i, at alting faktisk er kærlighed, og ikke bare en plade, Maria hun sætter på, når man ser hendes rapporter? Okay, i den her update, der kommer jeg her fra cyklen med vind i håret, med tre bud på, hvad der vil give dig den fulde udbytte af energierne lige nu. Og det er tre veje til vendepunktet med fornyet overblik, øget livsfryd, eventyr og handlekraft, der vil sætte nyt skub i dit livsformål. Det er med andre ord på tide at hjælpe optimismen helt op på den store klinge i dig på din indre Tour de France-cykel. Jeg må ikke lige sige, om den her cykel her, øsen her, købte jeg da jeg var ude i Tokyo, og det var den eneste cykel, jeg kunne få i min størrelse. Og den har faktisk kun ét gear, men til gengæld har den masser af plads i sin fede cykelkurve her. Anyways, hver gang vi når til den her tid af året, så starter naturen med en ny cyklus med fornyet optimisme. Vi er rejsen ud i verden og op i højdedrag, der giver dig visioner og overblik, fordi du står oppe på bjerget og kigger ned på det fra oven. Og det vil gøre, at du pludselig kan se nogle sammenhæng, hvor den her frihedsfølelse og optimisme og festlighed kommer fra i år. Skal vi også lige se på, i hvilket område skal vi finde den i år? Nu er vi nået til den samme sæson, som kommer hvert år. Skal vi finde ud af, hvor kommer optimismen det fra i år? Og det er de tre områder, hvorfra naturen og kosmos tilbyder sin energi til dig nu. Og det er det, jeg selvfølgelig vil vise dig i dag, hvor du finder den hen. Og kort fortalt, så drejer det som følgende tre tilbud, kan man sige, fra naturen til dig lige nu i prioriteret rækkefølge. Altså, det kunne godt lyde lidt, som om naturen har sendt en reklame ud af Lars Larsen. Hej, jeg hedder Natur Thorsen. Nej, hvordan var det, han ville sige det? Hej, jeg hedder Lars Larsen. Goddag, jeg hedder Naturen og Thorsen, og jeg skal give dig et godt tilbud. Få hele tre tilbud fra mig for kun gratis kroner. Ja, det tilbud, det kan du ikke modstå, kan du? Okay, hvad er det så for tilbud? Åh, kosmos og naturen tilbyder os lige nu. Delen der. Lige pas på, jeg ikke kører galt her. De kommer her. Okay, så tilbud 1 fra kosmos til dig, det er så for at opnå det her vendepunkt i dit liv med fornyet optimisme og livsfryd, ikke? Det er overgive dig til universet. Det er tid til din overgivelse til den højeste intelligens af dig i universet. Den intelligens, der har skabt alt. Og det er en del af dig. Og det skal du mærke ved at ture og give slip. Kald det kilden, naturen, universet, Gud, whatever you call it. Slip dit ego. Og det betyder hvad? Hvad betyder det at slippe dit ego? Ja, det betyder at slippe din personlige agenda. Og se, hvor du ledes hen gennem din begejstring. Simpelthen. Det er tilbud 1. Og det er ikke sådan et eller andet, jeg snapper ud af det blå. Det er simpelthen det, der ligger i tiden nu. Med støtte. Det er jo et fint lille hus herude på marken. Men jeg er lidt meget mudder her. Jeg bliver nødt til at gå den anden vej. Jeg følger flowet og min begejstring. Ikke? Så giv slip og følg din begejstring. Tilbud 2. Der kommer længere ind i rapporten også. Fra naturen til dig, tilbud 2. Dit fremtidige selv lever nu. Okay, så dit fremtidige selv, det er faktisk dit højere selv. Så lad din indre ild og passion tage dig med på eventyr, ligesom jeg er nu. Indre eller ydre rejser, der ligesom giver dig overblik og visioner om dit fremtidige selv. Tilbring tid i naturen på højdedrag eller steder med frit udsyn, og kald så med din indre stemme på indsigterne eller visionerne om dit fremtidige jeg eller dit højere selv, ikke? Eller lad visionerne og friheden komme af sig selv indefra ud ved bare at have tillid til, at det ved de, uden at behøve at gøre noget. Det er faktisk nok at bare ligesom antage, at det nok skal ske. Ah,
er du i den tilstand, så er der ikke meget, du behøver at gøre, men du kan også tage ud i naturen og få visionerne der ved at være på steder, som jeg er her. Måske lige det bedste eksempel, men hvor der, jo, det er det faktisk, der er bredt, vidt udsyn, ikke? Husk, at fremtiden er nu, venner. Dit fremtidige jeg er klar. Så lad det rykke ind nu, og lad os kalde det nuet, i stedet for dit fremtidige jeg. Det er dit højere selv. Okay, tilbud 3. Kosmos og naturen tilbyder os lige nu. Det er disciplin omkring langsigtede mål. Det eller de langsigtede mål. Ordet disciplin. Hvordan smager det for dig? Lad os få det til at smage godt i dag. Så det tredje, naturens tilbud handler om, er at være disciplineret. Og også lade de langsigtede planer få plads. Og det kommer til at være gennem 3 trin, Nikolaj og jeg gav jer i mandags. Jeg gentager dem delvist i dag. Jeg vil gerne være sikker på, at folk fangede dem og faktisk bruger dem. Fordi et er at vide tingene, noget andet er at gøre dem. Får ikke så meget ud af bare at vide dem. Vide, hvad du skal gøre, hvis du ikke bruger det. Ding, ding. Ding. Okay. Så det var de 3 tilbud. Nu går vi ind i dem, så du mere konkret kan få en indsigt i, hvad det handler om. Så, ja. Første tilbud fra naturen i dybden. Titlen, det var, overgiv dig til universet, ikke? Og det, du skal gøre, det er at træde mere ind i det åndelige og spirituelle liv lige nu. Og skabe mere spirituel mening i dit liv, eller åndelig mening. I dine rutiner, i dine vaner. Og så husk, at meditation er ikke noget, man gør 1-3 gange om ugen. Eller en gang imellem. Meditation er faktisk en tilstand, ikke en handling. Det er en tilstand, du er i hele tiden, uanset hvad du laver i virkeligheden. Med dine øjne åbne og aktive. Og der er du lige så nærværende, som sad du med lukkede øjne. Det er meditation, det er at tage det med ind i dit liv. Og forskellen er bare, at når du tror, du sidder og mediterer med lukkede øjne, at det er meditation, det er så bare, at du gør det samme med åbne øjne. Du spiser i en meditativ tilstand, altså det vil sige, at du giver slip på tankerne. Du taler i en meditativ tilstand. Du arbejder i en meditativ tilstand med den her mediterende bevidsthed med dig. Og hvad betyder det? Ja, det har vi nogle kurser i, men jeg kan også forklare det ganske kort her. Vær bevidst om dit indre rum hele tiden. Om centrum i dig. Og brug centrum i dit bryst. Og have en bevidst, altså et øje indad, derind i din bryst, ikke? Med bevidsthed om din tilstand, indre tilstand hele tiden. Altså jagttagende, observerende på din indre tilstand. Så godt du kan. Og hvordan ved du er der? Det ved du, fordi når du er der, så vil der være en naturlig medfølelse. Og den kommer af sig selv. Naturlig medfølelse med alt er ikke noget, man beder om at få. Men jeg skal lige hen til det træ, jeg sad den dag. Det kommer af sig selv. Det er ikke noget, man tvinger igennem. Det er noget, man mærker, fordi du lytter til dit indre. Og på den måde, så lytter du automatisk til mennesker, andre mennesker med et åbent hjerte og mærker ind i dem. I stedet for at komme med din egen agenda, så mærker du ind i og prøver at åbne dig over for, hvem er det, der står her foran dig? Lad mig mærke dig. Det er sand medfølelse. Som jeg talte med min nye finske frontløber-navnefælle, Miraram, som åbenbart er lidt ligesom Maria på finsk, om i morges, så har vi en fælles bekendt i gåseøjne, og det er Esther Hicks. Og Esther, hun taler om, at vi kan erstatte ordet kærlighed, det er en del af tilbuddet det her, med alignment. Og alignment betyder dybest set, at vi er på linje med vores sjæl, så vores højere selv, den tilstand, vi er i, når vi jagter os selv og følger vores begejstring. Og du kan ikke, som Esther sagde, opleve mangel på eller savne noget som helst, når du er alignet med din sjæl. Du kan med andre ord ikke savne kærlighed eller mangle kærlighed, når du er alignet med din sjæl. Vi mangler ikke noget, når vi er alignet med vores sjæl. That's it. Og er det ikke fedt at vide, at hvis der kører ting rundt i hovedet på dig, og du ikke mærker lethed og begejstring, så er det ikke dit højere selv. Tada! Det er så simpelt, venner. Er det ikke fedt? Du behøver ikke lede efter noget
udenfor, som du tror, du mangler. For du skal bare være alene. Og du behøver ikke at følge nogen som helst negativ tanke, eller stemme, eller historie ind i dig selv, fordi det er ikke dit højere selv. Så giv slip og overgiv dig til din begejstring. Giv dit liv op til noget større, og lad dig lede igennem begejstring. Drop din agenda. Nu er det skismedag. Den højere intelligens, der tager tiden. Det er nu. Du troede, du havde en kæmpe stakfuld opgave, og du skulle planlægge og regne en hel masse ud. Lave et kæmpe stykke arbejde, du skulle arrangere og udføre. Men nu tager universet til den. Du skal bare handle, når du mærker begejstring på det. Og fornemmer, at du ledes mod det næste, og det næste, og det næste skridt. Din eneste opgave, du har, altså hovedansvaret for, er din tilstand. Følger du en begejstring, eller følger du en tyngde? Du skal bare sørge for at følge din begejstring og give kærlighed til tyngden. Okay. Følg din begejstring, giv kærlighed til tyngden. That's it. Du er mange ting, og du vil komme i kontakt med flere sider af dig selv undervejs. Og det vil bare være spændende. Det er det eventyr, jeg snakker om. Hvilken ting ledes jeg nu mod via min begejstring? Hvad er der nu orkestreret på universets side til mig? Life is a playground, hvis du vil det. Life is just a playground. Er du kvinde? Så, det skal jeg lige huske at sige, hvor blev mit træ af? Nå, det kommer herhen. Så tro på, at du kan være feminin og mænd. Det er helt okay at være både maskulin og feminin. Og det er det også for jer kvinder. Så længe det feminine føler sig maskulin gjort, så kan det maskuline ikke fuldt ud læne sig ind i det feminine. Det vil sige, hvis du er kvinde, og tror, at du skal være maskulin og gøre noget bestemt, som mændene gør. Eller du som mand tror, at du skal gøre noget bestemt for at tilfredsstille en eller anden feminisme, eller en anti-ting imod mænd, eller hvad ved jeg. Glem alt det her. Vores mål på vores åndelige rejse er at integrere både den feminine og den maskuline side pol i os begge veje rundt. Så det, hver 100% i din egen pol eller poler, hvis du har udviklet den modsatte også, ikke? Og det har du sikkert, når du ser det her, og er tiltrukket af det her. Fordi jeg har helt klart masser af maskulin energi, og jeg har masser af feminin energi. Og det er ikke en påtaget maskulin energi. Den kommer naturligt for mig på min crazy town måde, min dejlige, autentiske måde, som jeg er glad for. Og tør være i nu, det har jeg ikke altid turet. Så vær 100% i dine poler, som de er, udforsk den anden. Integrer dem begge. Vær 100% i din egen krop. I tryghed. Og vær naturlig som kvinde. Og naturligt maskulin, når du som kvinde føler, det er der, du er. Og omvendt for mændene. Vær både din femininitet og maskulinitet, uden at være bange for kvindens reaktion. Med andre ord, vær autentisk. Det vil sige, vær i nuet. I tillid til, at det, der opstår i dig, lige nu her, hele tiden, er det rette. Fordi tiden er inde til at være autentisk, så derfor vær obs på, når du fordømmer andres ligefremhed. Fordi hvis du gør det, og synes de er mærkelige, så handler det ikke om dem, men noget af dig, du fordømmer eller har modstand på. Vi er stadig i etteren, og der er bare lige et lille arbejde på det helt jordnære plan, inden vi går videre til naturens tilbud nummer 2. Og det er, der er flere, der har haft fugt- og vandproblemer, der ligesom kan blusse lidt op igen. Det er også meget fugtigt her lige nu. I april og før det var der noget, der ligesom toppede på den konto. Så accepter, at der er meget vand, fugt i dag, fugtproblemer måske, og brug vandenergien til noget andet. Vandenergien, det er følelser, det er muligheden for at komme ind i de følelsesmæssige lag. Så se elementerne som gave. Elementerne er altså naturens elementer inden for hver deres område. Brug naturen. Hvilket leder mig ud, eller over i nummer 2. Ud af de 3. Så tilbud 2. Det hedder, dit fremtidige frie selv lever nu. Og naturen tilbyder dig lige nu en frihed. Det gør den altid, men lige nu der er der ligesom ekstra åbning på det her med at komme op af hullet og ud i det fri. Og hvordan opdager du så den? Ja, blandt andet gennem erkendelsen af, at tingene altid er, som de skal være. Spids øre, venner. Jo lettere du har ved at sige, at tingene er, som de skal være, desto mere fri er du. Så udnyt tiden lige nu til at tappe ind i det med at have tillid til, at tingene er, som de skal være. Fordi når du begynder at kæmpe, så begynder du at fange dig selv. Du begynder at kæmpe mod tingene og tror, at det er forkert, som tingene er, og uretfærdigt, og alting er ikke, som det skal være.
så fanger, holder du dig selv fanget. Når du er inde i tillid, så kører du over i dit højre selv, og så lever du i det flow. Så ja. I den her tid, der vil der også være en frihed, du ser, du får, fordi du har set din sandhed. Den vil du kunne få via det her overblik. Snakker om før, hvor man står ude i naturen og har masser af vidder, og derved også får, hvis du giver dit fysiske syn masser af udsyn og vidder et bredt perspektiv, så vil du også få det åndelige brede perspektiv. Og det er det, jeg mener med, at du begynder at se din sandhed mere og mere kraftigt. Og den ser du ved at få et andet udsyn, nye visioner. Lad det komme til dig. Åbn dig for nye visioner. Se langt over mark og skov eller andet, og hjælp således din bevidsthed med at skabe overblik lige nu. Skab en fornemmelse af frihed for dig selv ved at komme ud og køre, ud og gå, bevæge dig, flytte dig. Tag et sted hen, du ikke har været før. Hvis ikke en længere rejse, så bare en tur ud på eventyr i det blå. Eller en tur ind i dig selv i områder af dig, du ikke har været før. Det er også et eventyr. Vær modig nok til at tage på en rejse, der før gjorde dig bange, men som nu kan sætte dig fri. Det vil komme til dig, hvis det er det, du skal. Just do it. Men når visionen om sandheden omkring dit liv viser sig for dig, så vil retfærdigheden ske fyldest. Hvor er mit træ? Det er jo et kæmpe træ. Man kan jo ikke undgå at se det. Og der er faldet grene ned. Derfor. Ah, okay. Lige få den helt klar igen. Retfærdighed er jo noget, der kommer indefra ud. Så når du bringer opmærksomhed på sider i dig, der ikke har fået den plads, de skal have, så vil den ske fyldes udenfor dig også. Og lysten til at fejre livet vil blomstre igen. Tingene begynder at bevæge sig nu, venner. Mærk friheden allerede nu. Altså, kan du mærke vingerne blafre? Ding, ding. Der er masser af ildenergi, og der er virkelig en ny begyndelse på vej igennem. Igen. Altså optimisme og håb, entusiasme og livsfred. Så få dit indre juhu til at synge. Slip dig løs. Find humoren frem og vær fjollet. Det er lidt nemmere for mig, når jeg kan drille. Ikke. Når jeg er alene her, så er det svært. Jeg er ikke nogen drille. Ej, så driller jeg bare mig selv. Nej. Så træd ind i dit højere selv. Dit fremtidige selv, der er der nu. Taler altid til dig igennem begejstring. Jeg nævner det igen og igen, for jeg tror, at de fleste glemmer det. Det tager lidt tid at få den ind. Når du træder ind i dit højere selv, eller dit fremtidige selv, så er det dit højere selv, så træder du ind i den vision, der kommer nu over den næste måneds tid. Vær det, du vil. Vær det nu, som du vil. Også selvom det bare er så simpelt en ting, som at du bare gerne vil være mere centreret, mere kærlig eller lidt bedre mod din krop. Uanset hvad det er, du gerne vil være i fremtiden, så vær det nu. Det er det, tilbud 2 handler om. Du har mulighed for at være dit fremtidige selv, det du drømmer om nu. Tag de skridt, du kan tage. Følg den højeste begejstring. Du kan følge i dette øjeblik, og det næste øjeblik, og det næste øjeblik. Hvad er det højeste skridt, du rent... Hvad er den begejstring, du har? Hvad er det næste, du kan gøre? Hvad er det næste lille skridt, og det næste lille skridt? Lad være med at tænke på et kæmpe skridt, du ikke kan tage, og så gå ned på det. Hvad er det næste skridt, du kan tage, hvor du følger din begejstring? Det kan også godt være bare at tage opvasken. Det er det jo nogle gange. Jeg kan godt nyde at tage en opvask. Ærligt talt. Godt. Så når vi til tilbud 3. Naturens. Jeg vil gerne komme med et godt tilbud. Det er tilbud 3. Og tilbud 3, det er den her disciplin omkring det langsigtede mål. Og jeg vil ikke tale sådan her mere, så der er ingen, der kan forstå mig. Og jeg lovede dig, det her med disciplin, det skulle komme til at smage godt, så lad os få disciplin til at være noget fedt, og få det til at føles inspirerende. Ja, hvordan får man disciplin til at føles inspirerende? Det gør du simpelthen ved. Jeg skal lige have min handske med nu her, bare lagt den her Tokyo-cykel ned. Den er meget fed, ikke? Det er den højeste cykel, man kan få. Jeg slår stadig knæene. Okay, så hvordan det? Ja, det er ved, at du følger en disciplin, du rent faktisk er begejstret for at følge. Altså, du oplever, at når du ændrer din frekvens i de 2 foregående skridt, vi lige snakkede om før, så kommunikerer du også på en ny måde. Du begynder at kommunikere på en ny måde, og der vil komme andre mennesker ind i dit liv. Altså,
Du skal lave dine indre forandringer, og lad være med at gå så meget op i den ydre historie omkring dig. Du skaber altid indefra ud. Alting skabes altid to gange, som jeg siger. Først i dig, så udenfor. Og det er super enkelt. Det er super enkelt. Du skal bare være disciplineret. Forstår du det? Det er bare det, du skal. Du skal bare være disciplineret nok til at få det kørt ind. Gør det nok gange, så det sidder fast som en rutine. Så som en fast rutine. Det er derfor, jeg nævner tingene mange gange, fordi jeg er ikke sikker på, om det er en rutine for dig nu. Du stadig ser mine programmer. Så hvad er det, du skal have kørt ind? Den første rutine, der giver dig adgang til at opleve liv. Fra det nye plan. Øjeblik. Jeg skal lige sidde på min handske. Hvor er der smukt at se. De dejlige farver her i naturen, ikke? Så kommer jeg lige og blæser noget ild i det med min røde farve her. Og se den lige. Upidup. Det er ikke lækkert. Jeg elsker det træ her. Okay, så du skal have en fast rutine, der giver dig adgang til at opleve livet fra det her nye plan. Ikke? Du har været igennem de seneste år. Har du været i gang med en opgradering med meget stor sandsynlighed, eller så er det lidt mærkeligt. Så gennem en transformation og en indre oprydningsproces. Det er ligesom det, der er stået på den kollektive plan. Ikke? Så det nye plan, vi er på vej ind i og står i, ofte allerede. Det handler om erkendelsen af at leve og skabe livet indefra ud. Og opdage det, du måske omtaler som fejlprogrammeringer inde i dig selv. Altså de her såkaldte fejlprogrammeringer, det vil jeg ikke kalde det vel. Men nu tager vi lige sådan, der nu er så integreret i dig, at du tror, det er normalen for dig, fordi du identificerer dig med fuldt ud med dem. Og i mandags i programmet, der hedder 3 hemmeligheder til at gå igennem hårde livsfaser med livsfryd og festlighed, der kom vi med 3 metoder. Og jeg nævner lige nogle af dem lidt her. 1. Metode 1, det er jagttagerprincippet. Det var turen, vi nævnte i mandag, så tager jeg den først, for lige at få den understreget. Når du går ind ad døren til et lukket rum, altså et rum, der er låst i fortiden eller fremtiden, hvor der sidder en delpersonlighed, der har ondt. Hvis du går alene derind og træder ind og identificerer dig med din delpersonlighed, så oplever du verden derinde fra dens perspektiv. Og så er det mørkt og smertefuldt, og du rammer bunden hårdt. Hvad mange ikke har lært er, at hvis du, inden du går derind, og mærker de hårde følelser. Først flytter din bevidsthed til det Nikolaj, jeg kalder den kærlige jagttager i dig. Så sker der en forvandling. Og det betyder, at du identificerer dig med lyset i dit hjerte, altså med ren jagttagende kærlighed, der er forbundet til dit højere selv, og derfra som den kærlige jagttager træder ind i rummet til delpersonligheden. Så bringer du lys med derind, og du oplyser rummet, og delpersonligheden når ikke bunden, fordi den nu ser det hele i det klare lys. Så du bringer den kærlighed og visdom. Altså, du bringer den kærlighed og visdom, den delpersonlighed skal bruge til at finde ud derindefra og hjem i hjertet. Og den kan ikke længere blive såret. Når du som jagttager træder ind bag den her lukkede dør og er der sammen med den indelukkede delpersonlighed, så kan du gå så dybt ind i smerten, det er nødvendigt, uden at nå til den her hårde bund og bagefter guide delpersonligheden ud af mørket. Og derudover så er der et skridt mere. Jeg vil lige have lov at trække vejret inden Ilmaria, hun bare knalder det ud af. Okay, så den næste disciplin, der er hernede, de 3 discipliner, vi snakkede om, ikke? I tilbud 3 fra naturen, det er dobbeltdørsmetoden fra i mandags. Se programmet fra i mandags, så får du altså alle detaljerne med. Men den handler om, altså, du skal lære at bruge både de døre i dit liv, der er åbne, og dem, der er lukket på samme tid. Fordi når en dør lukker sig, så åbner der sig en anden, ikke? Og det kan være, at du mister noget, når døren lukker sig, eller nogen, du er glad for, et eller andet situation, en livsfase. Noget fra fortiden, du ikke vil give slip på. Eller det kan være noget, du virkelig ønsker dig, der ikke kan lade sig gøre, som du forestiller dig, du gerne vil have, ikke? Noget i fremtiden, du ikke vil give slip på. Og vores dobbeltdørsmetode, den bruger kraften fra den del af dig, der sidder bag den åbne dør, der nu er åbnet sig, til at hente den del af dig, der sidder bag den låste dør, ud til forvandling. Som sagt, der er mere om det. Det vil jeg ikke sige mere om nu, men i mandagsprogrammet fra den 21. november, du kan se her på kanalen. Hey mama,
Follow your heart. Der synger vi også forskellige sange. Okay. Det tredje tilbud fra naturen er, det er nulstillingsprincippet. Og det handler dybest set om, at du skaber plads til at alt det, du har brug for lige nu. Det er der faktisk ikke plads til. Fordi dit rum er fyldt op af ønsker og drømme og fremtidsvisioner, som du har fyldt ind og fyldt ind og fyldt på, uden at rydde op. Ligesom en vasketøjskur, du aldrig ligesom får tømt og vasket. Sådan er det inde i dit hoved måske, ikke? Og det, du skal gøre, er at lave en nulstilling, hvor du gør rummet tomt, og så starter forfra. Så der ligesom opstår plads til de muligheder, du ikke har opdaget endnu, og som rent faktisk er til stede endnu, endnu bliver aktualiseret, at du kan gøre brug af dem. Og de bliver tilgængelige, for det kan de ikke, når der er alt den støj. Og det er ofte noget andet end de drømme og visioner, der fylder rummet inde i dig i dag. Det er det, der er det interessante, ikke? Der står en hel masse klar til dig og venter på dem. Det kan ikke komme ind, så længe du kører rundt i, det er det her, jeg vil have, og det er det her, jeg vil have, og det er det her, jeg ikke vil have, og det er det her. Empty yourself. Empty yourself, and they will fill you up with love. Up with love. Princippet er, at du lader nuet arbejde for dig. Altså, du lader livet gøre sit arbejde for dig. Sådan, at alt, hvad du har brug for, kommer til dig i nuet. Og hvis du vil have den uddybende forklaring, som sagt, så se programmet fra mandag. Det er jo festligt. Vi skal have festlighed ind nu. Altså kærlighedens fest er skudt i gang, og det blev den også i mandags. Det var dybt, og dybden er der også, selvom det er festligt. Nothing, the goal of nothing, nothing, the goal of nothing, nothing, the goal of nothingness. Og vi synger også i programmet, fordi toner og musik kan noget andet. Og det vil vi gøre mere og mere. Jeg har været sangskriver blandt andet i den musikkarriere, der startede for mig som 20-årig, og jeg har altid fået sange leveret med super dybe og festlige åndelige budskaber, og Nicolaj og jeg performer så de her numre sammen. Måske et nummer hver mandag, og en koncertrække og udgivelser på sigt, hvor vi også kommer med de indsigter, vi deler. Og han har en dejlig stemme. Og spiller så skønt på sin guitar. Anyways, del det her opslag, hvis du føler, der er andre, der har brug for den her viden. Eller del mandagsprogrammet. Og i øvrigt, ops til jer, der gerne ville booke en samtale sidst, vi var på. Og til jer, der skrev sig op via den intuitive update, der udkom i tirsdag, så er der nogle af jer, der gerne ville have en samtale, som ikke har fået tilmeldt. Har I ikke set linket, eller er der andre grunde til, at I ikke har fået tilmeldt jer? Skriv lige i teksten her. Indsætter lige linket i teksten til jer igen herunder. Og så husk, at vi tilbyder altså en gratis samtale til dig, der har svært ved at finde ud af, hvad du skal gøre i forhold til dit livsformål. Hvordan du kommer derhen og har en fast blokering på, enten hvad det er præcist, hvordan du kommer derhen, eller en begrænset overbevisning om, det kan jeg jo ikke, fordi jeg har jo altid haft de her problemer, jeg er også fanget i systemet, eller jeg har ikke penge nok, eller jeg har aldrig fået den støtte, jeg skulle have. Alle sådan nogle ting. Hvis du har brug for hjælp til at komme over det, så tilbyder Nicolaj og jeg en gratis samtale, og den ligger som et link nede i teksten, du kan trykke på, og så booke en tid. Linket leder dig hen til et sted, hvor du booker tiden. Og så vil vi helt automatisk, så får du et andet link, du bare klikker på det tidspunkt, du så får, at du selv booker, ikke? Lad os sige, mandag kl. 15.30 får du den her time. Ej, det er vist hele timen. Mandag kl. fra 15 til 16. Så når du når til kl. 15, klikker du på linket og sørger for, at du har din computer har en videoskærmbillede, ikke? Og noget lyd. Og hvis det er et problem for dig, så skriv til mig i teksten, så skal jeg nok hjælpe dig. Husk at følge dit hjerte, være autentisk og stol på processen. Og husk at være med hver mandag live 20.30, hvor vi træner i, vi altid træner i at få den høje bevidsthed med og få renset vores energilegeme gennem transmissionen i Heartfulness Settings. Vi ses. Brug naturen. Fyld dit hjerte. Brug din begejstring. Tør nu bare at være dig. Det er det eneste, du behøver. Du behøver faktisk ikke engang se hele den arm på. Du bare være dig selv. Vær autentisk.